Yes, okay, så det vi kigger på her, det er øvelsen, jeg kalder kip pull i ringen, og det er sådan en slags progression til at lære at flytte tyngdepunktet opad, mens man holder en god kropsposition i sine ring muscle ups. Her der laver jeg 3 kip pull efterfulgt af 1 muscle up, så du lige kan se, hvad det er for noget. Så kip pull, kip pull, kip pull, og så kommer muscle up'en. Der. Okay, så lad os prøve at bryde det lidt op her. Jeg spoler lige frem og så tilbage. Her. Okay, så det første jeg prøver her er selvfølgelig som normalt. Prøver at søge ud i min svarede position, hvor jeg prøver at søge langt. Der er lidt for meget bøj i knæene her måske, men jeg prøver at søge langt, få noget stræk på skuldrene her. Okay. Essensen i den her øvelse er altså, at når vi kipper, prøver at holde den hollow position her, og flytte kroppen som en enhed. Her flytter tyngdepunktet som enhed, så man til sidst har en god, nogenlunde hul position i kroppen. Skuldrene skal gerne være højere end hoften, som gerne skal være højere end knæ og fod, som altså ligger i sådan en lidt vinklet position her. Ideelt set kunne man sige, at min vinkel måske gerne skulle være en lille smule mere den her vej, eller en lille smule i hollow, sådan der. Okay, så lad os lige prøve at se på det i normalt tempo. Kipper, der kommer min fødder lidt for højt, lidt bedre der, muscle up'en. Okay, hvis vi ser på gentagelse nummer 2, det var etteren kommer her, udmærket position, hvor jeg holder position. Der kan man se, her kommer jeg simpelthen, hofterne kommer for højt, så jeg mere peger næsten opad, og det vil tit gøre i transitionen i muscle up'en, at benene kommer til at flyve med op her, så det vil vi ikke have, så vi vil hellere have en position lidt mere som i træerne, hvor den er en lille smule nedad her, heller ikke optimalt, vi vil hellere have, at jeg lå lidt sådan her, som jeg mere gjorde i den første. Okay. Og den sidste, jeg kan se for det andet så god vinkel på ringene her. Og det vi egentlig prøver at trække, det er for ringene til at pege den anden vej. I muscle up'en kan vi se der, positionen holder jeg, og jeg lander med fødderne ikke for højt, sådan så jeg kan svinge fødderne med, jeg kan lige tegne der, svinge fødderne med tilbage, og få mit reverse kip i dippet. Yes. Så altså kip pull i ringene, god øvelse til at lære at flytte hofterne og tyngdepunktet med kroppen som en enhed og holde sin huleposition. Så lige i real time her, holder positionen, i den anden kommer jeg lidt for højt med mine fødder, lidt bedre der, og prøver at opnå det samme i muscle up'en. Kip pull i ringen.